David, så skal vi ind til det igen. Superligaen starter op igen her. Hvordan bliver det at komme i gang og kunne spille om point igen? Det bliver fantastisk. Det er jo en fornøjelse, at vi kommer i gang så tidligt. Det gør opstarten lidt kortere, og vi har ikke den store ventetid. Så nu glæder vi os meget til at komme ud og spille om 3 point. Nemlig opstarten her. Er du tilfreds med det, vi har nået ind på den måned her? Ja, vi har nået det, vi skulle, og vi har fået spillet nogle gode, kompetitive træningskampe, men det er godt løs, og nu skal vi bare være klar. Der bliver fuld smæk på fra start, og vi skal ned og spille mod et godt Vejlehold, det ved vi godt. Nu vandt vi over dem sidst, men der rammer vi en topkamp, og der var de lige frisk fra første division. Jeg synes, deres spillere har taget niveauet godt, og er klar til at gå ud og sikkert også gøre det svært for os i morgen, men vi kommer med fuld styrke. Det er altid spændende at se, hvor man står i sådan en pause, og hvad for nogle svar vil du gerne have i morgen? Nå, bare vi er klar til at konkurrere, og vi er klar til at ramme vores udtryk, og vi går ud og lægger al energi ind i kampen med fuld fokus. Det er det, der skal til.